Flere butikker går nu til angreb mod en ny type forbrugere, de såkaldte service-snyltere. Kunder, der går ind i en butik, får grundig information om en vare, de er interesseret i, men i stedet for at handle i butikken, går de hjem og køber varen på internettet. Nu har blandt andre landets fotohandlere fået nok af de snyltne kunder. Fra sin butik i Hillerød og fra brancheforeningen kender Lars Lindebjerg kundetypen og ærger sig. Men desværre er der nogen, som snylter på de andre kunder, og man må sige, de træder reelt på de andre kunder. Fordi de andre kunder, der kommer til at betale, for at de kun søger rådgivning og går hjem og bestiller det på nettet. Det er også et problem i andre brancher, melder Dansk Erhverv. Forbrugerne har også et valg. Hvis man vil blive ved med at kunne gå ind et sted, se varerne, få den gode rådgivning, så skal man også købe varerne de steder. Men i Forbrugerrådet accepterer de ikke, at der bliver talt om kunder, der snylter. Ja, det er jo ærgerligt, at man bruger den her sprogbrug i stedet for at komme ind i kampen og tiltrække kunderne i stedet for at kalde dem alt muligt. Og det er også langt fra alle butikker, der ser konkurrencen fra nettet som et problem. Og de kan også besøge andre butikker og gå ind og få noget information og så handle på vores hjemmeside. Så jeg ser det egentlig som det er den måde, man nu engang handler på i dag. Magasin har også onlinehandel ved siden af, og Lars Lindebjerg forstår godt, at nogen vælger nettet. Vi har fuld respekt for kunder, der handler på nettet. De skal bare ikke misbruge vores tid og søge rådgivning her. Så må de søge rådgivning på nettet, hvor alle oplysninger trods alt kan findes, hvis man er ihærdig nok. Han appellerer til kundernes samvittighed, men de går mest efter pris. Er det ikke at udnytte butikken? Jo, men sådan er det jo. Altså, vi er alle sammen presset, så må de op så let, synes jeg. Det er udbud og efterspørgsel, altså. Så må de jo sænke priserne, så de kan følge med markedet på nettet. Så jeg synes, det er helt fair. Men den vil fotohandlerne ikke skrive under på. Den tendens vil jeg kæmpe imod, fordi det er rigtig ærgerligt for os alle sammen. De frygter, at tendensen vil føre til butiksdød. Fotohandlerne anslår, at deres butikspriser er 5% højere end på internettet.